Han kan bedre lide springet. Dygtig. Hvis det er, kan vi tage den runde af og lave den til dobbeltspring. Hvis han er bange for den. Jeg tror ikke, han er bange for den. Jeg tror bare, han er for doven. Ja. Den har 2 funktioner, det spring der. Så. Det var godt. Det var godt. Lussedog. Kom så. Kom så. Ja. Kom så. Ej, det snyder altså. Kom så. Kom så. Hold bare, kom så. Sådan. Kom så. Det var godt. Ja, så dygtig. Det kunne du godt. Kom så. Ja, godt dygtig.